Stemninger af H.C. Andersen. Mol. Hvil sødt, som var du lagt i dødens skrin. Du min erindringsrose, farver og fin. Du er ej verdens mere, du er kun min. For dig jeg synger, mine tårer trille. Natten er smuk, natten er stille. Dødt, alt er dødt. Dur. I bøgenes ly, hvor skovmærken gror, hvor gerne vandreren kommer, hvor storken i træet bygger og bor, og kukkeren synger skær sommer, ved det spejlklare hav, ved det svulmende hav, grav der min grav. Jeg giv mig en grav ved det åbne hav, i ly af de duftende bøge. Den vilde rose skal gro på min grav, og børn der legeplads søge. Ved det spejlklare hav, ved det svulmende hav, grav der min grav.